Ja, vi skal til at kigge på det teoretiske stof til internationalisering i flere omgange. Først og fremmest her snakker vi det omkring eksportmotiv, eksportbarriere, kundskab og beredskab, samt internationaliseringsprocessen. Efterfølgende i de kommende uger vil jeg prøve at give kort introduktion til markedsudvælgelse og distributionsform indtrængning på markederne. Som sagt i dag, eksportmotiv, eksportbarriere, kundskab og beredskab og internationalisering. Man kan jo sådan gøre sig lidt overvejelser. Hvorfor bliver nogle virksomheder internationale, mens andre ikke gør? Hvad er det, der driver nogle virksomheder ud i verden, mens andre aldrig kommer uden for landegrænserne? Der har vi det, vi kalder eksportmotiverne, som er delt op på eksportengagement og de interne og eksterne forhold i en virksomhed. Som vi kan se, så er der sådan groft sagt 4 hovedkategorier for eksportmotiv, hvor vi har de proaktive interne, proaktive eksterne, reaktive eksterne. De deler op på eksportengagementet på proaktiv og reaktiv. Her i ligger ordet altså proaktiv. Ved at være proaktiv, så er det noget, vi gør sådan lidt af os selv. Det er noget, vi gerne vil. Hvorimod reaktiv ligger lidt mere negativt ladet i ordet, at det er måske noget, vi gør, fordi det er mere nødvendigt eller tvang, så at sige. Det betyder ikke, at man ikke kan have succes, når man gør noget, fordi at man er tvunget ud i det, men alt andet lige er det lidt mere positivt at være proaktiv. Vi kender det med os selv, hvis vi har nogle mål i livet, vi gerne vil for eksempel smige 5 kilo, og det er det, vi bare gerne vil, så skulle vi nok komme ud på de løbeture, der er nødvendige. Hvorimod, hvis det er lægen, der siger, at nu er det nok klogt, at du taber 5 kilo, men det er sgu ikke lige løbeturen, vi har lyst til, så skal det ikke regne ret meget, før vi bliver hjemme. Men som sagt kan man sagtens gøre det og have succes på den måde. Intern og ekstern skal forstås på den måde, at vi kigger på de forhold i virksomheden. Internt, hvad er det, der inde i vores virksomhed driver os til at blive eksportparate. Eller eksternt, altså hvad sker der ude i omverdenen, som gør, at det her er vi nødt til at være med. Intern proaktiv har 4 undergrupper, kan vi se. Ledelses, eksportambitioner, vækst, overskudsmål, stordriftsfordel og unikt produkt. Det kan tit være en direktion, en ledelse, som har det her mål, at vores virksomhed skal ud i verden. Det kunne for eksempel være, hvis man ansætter en ny chef, som har siddet med eksport i hele sin karriere i et andet virksomhed. Han vil alt andet lige tage nogle af de her idéer med sig til den nye virksomhed. Det kan også være, at det er nødvendigt for virksomheden for simpelthen at overleve, at hjemmemarkedet er umuligt at vokse længere på, eller vi har så store budgetmål, at vi skal uden for Danmark for at kunne indhente vores omsætning. Stordriftsfordelen giver måske lidt sig selv, at vi skal op i en vis mængde for at kunne producere på nogle konkurrencefordelagtige vilkår, og det kan vi ikke gøre ved kun at producere til det danske marked, der simpelthen ikke kan afsættes nok. Endelig noget unikt produkt. Det kunne være, at man har et PC-spil, man har opfundet et eller andet, som gør, at det skal bare være internationalt fra dag 1. Det kunne også være røntgenapparater til hospitaler. Vi kan da selv godt sælge til de her 30 hospitaler, der er i Danmark, og så sætter vi 20 år på at sælge igen. Men den går nok ikke, så det kan være, at man er tvunget lidt ud i den store verden. Men nogle internt proaktiv, et rigtig godt eksportmotiv at have, da det er jo noget, der sådan set driver os indenfra. Internt reaktiv, igen, vi ønsker simpelthen noget risikospredning. Vi tør ikke kun at satse på et enkelt land. Sæt nu der er krise, sæt nu der ikke længere efterspørgsel efter vores produkt. Vi er nødt til at have flere æg i kurven. Sæsonudjævning, vi har et produkt, som kun kan sælges i en kort periode i Danmark. Hvad skal vi så lave resten af året? Så kunne det være interessant at komme ud og finde nogle markeder, som har sæson for vores produkt på andre tidspunkter, end vi har på hjemmemarkedet, og dermed får en længere palet af salget. Ledig kapacitet, ja, igen, produktionsarbejde står der, det koster os penge, at det stående tom, så hvorfor ikke producere, og så sælge det eksternt, eller på eksportmarkederne efterfølgende. De eksterne proaktiv, det vil så sige, det er eksport, stort eksportmarked, forbrugerpræference internationaliseres og offentlig eksport fremme. Det er klart, hvis man sidder som virksomhedsleder i det daglige og læser avisen hver eneste dag, at nu vokser eksporten til Kina igen, og at flere og flere danske virksomheder har succes derude, så skulle man være lidt mærkelig, hvis man ikke på et eller andet tidspunkt synes, det her ser da også interessant ud, kunne det være noget for vores virksomhed. Det vil sige,
vi får vækket en ambition. Det var måske ikke meningen, vi skulle til Kina, men i og med, at der bare sker noget derude, og alle har succes, så ryger vi med på den her vogn. Forbrugerpræferencerne, der internationaliseres, her i ligger, at det bliver nemmere og nemmere at eksportere vores varer, i og med, at vi bliver mere og mere ens. Der skal ikke laves så meget om på vores produkt, de skal ikke kulturtilpasses, de skal så at sige bare produceres, som det er på hjemmemarkedet, måske med små nuancer, og så tages ud. Det gør det meget mere overkommeligt at begynde at eksportere, i stedet for at vi skal lave alt om. Som vi har set på tidligere i forløbet her, så er der stor interesse fra det offentlige, at man kommer ud på eksportmarkederne. Det er nødvendigt simpelthen for dansk økonomi, at vi har eksport. Derfor kan man også hente støtte, som vi har set på Danmarks Eksportråd, og det kunne jo også godt være en mulighed, når man nu kommer et tilbud om at ryge med på en messe til en forholdsvis lav omkostning, at vi så hermed ryger med. Den sidste, det eksterne reaktiv. Jamen, der kom simpelthen en forespørgsel. Vi kunne have blevet kontaktet af en udlandsk kunde, som kunne være interesseret i vores produkter. Det var ikke noget, vi var forberedt på, men hvorfor ikke, så at sige, hvis man har sin sikkerhed rent økonomisk osv. Hvorfor ikke gå med? Et lille mellemmarked, ja, vi er kun 5 millioner i Danmark. For nogle produkter det er et ekstremt lille marked, og det tvinger os mere eller mindre ud. Vi kan være nået så langt på PLC-kurven, at der ikke længere er mulighed for at afsætte herhjemme. Endelig til sidst, at konkurrencen er rigtig hård, og det kunne være rart at komme ud på et sted, hvor vi kunne være lidt alene. Nogle af de ting, der så stopper os undervejs, af de barrierer, der nu er, hvis man ikke kender til eksportmarkedet, hvis man ikke kender kunderne ude i verden, så er det jo svært at komme til at sælge til dem. Det kan være sprogkundskaberne, der mangler, at man simpelthen ikke har de rent kapitalmæssige krav til at komme derud. De giver måske net sig selv, hvis jeg bare lader dem stå her lidt. Man kan sige, jo flere barrierer man har, jo sværere bliver det at komme ud, og desto vigtigere er det i hvert fald, at man har ledelsens opbakning til det. Hvis vi først får problemer ude på eksportmarkederne, og ledelsen ikke rigtig har været støttet op omkring det her, hverken tidsmæssigt økonomisk, så skal der ikke mange barrierer til, før det går galt. Det modsatte af barriere, altså det her kundskab og beredskab, det vil sige, hvis vi kan sproget, hvis vi har kapitalen, hvis vi kender eksportprocedurerne osv., så har vi en masse beredskab og kundskab, og jo nemmere bliver det at komme derud. For en ting er helt sikkert, det er sværere at begå sig på eksportmarkederne, end det er på hjemmemarkedet. Yes, internationaliseringsmodellerne vil jeg lige gennemgå 3 af dem. Uppsalas-modellen, Born Global og Reborn Global, af de 3 måder, som virksomheder kan blive internationale på. Den første, Uppsala-modellen, er en svensk model fra 1975 af et par svenske forskere på universitetet oppe i Uppsala, som har været ude og spørge et par virksomheder, en del sikkert svenske virksomheder, hvad skete der egentlig, da I blev internationale. Det er ikke en model, som man kan sige, man skal følge. Den er nærmere en fasemodel, som forklarer, hvad er der reelt sket. Den skal forstås på den her måde, at markederne hernede er eksportlandene. Det vil sige, hvis vi tager med udgangspunkt i dansk virksomhed, så kunne marked A i Sverige, marked B Norge, Finland, Tyskland, England dernede af. Og på x-aksen heroppe, så at sige, er det den operationsform, vi er, hvor meget er vi involveret i eksportmarkedet. Der har svenske virksomheder, det er tilbage i 70'erne, tilkendegivet, at den første eksport, de fik, vender jeg lige rundt og siger med dansk virksomhed, der vender rundt og siger, jamen altså, vi var på en messe, og sådan lidt tilfældigt kom der en svensk handelsagent forbi og så på vores produkter, og vi røg i dialog, og vi begyndte at sælge stille og roligt til ham deroppe. Altså, vi lavede en sporadisk eksport. Ordren kom, vi skippede den, og ringede måske op og hørte, hvordan gik det med ordren, at den kom frem, og det var den, og gjorde sådan set ikke ret meget mere ved det. Kom ordren en gang til, jamen hvis det havde succes i første omgang, så skippede vi selvfølgelig en ny ordre afsted. På et tidspunkt har de her svenske virksomheder så tilkendegivet, at nu blev Sverige så interessant et marked for os rent omsætningsmæssigt, at vi indgik en samarbejdsaftale med den her agent, gav ham måske nogle eneretsforhandlinger i Sverige,
og begynde at støtte op omkring noget markedsføring, selvfølgelig også med nogle krav om, at agenten øgede salgsmængden. Vi er hermed blevet lidt mere internationale i vores operation frem for bare skiborderne, så er vi nu også med i selve forhandlingerne op, markedsføringen, og også stiller lidt mere krav. Håbet er selvfølgelig, at Sverige på et tidspunkt bliver så interessant, at måske lige så vigtigt som det danske marked, at vi etablerer simpelthen et salgskontor op. Nu kan vi simpelthen ikke undvære Sverige mere, og er dermed blevet endnu mere international i vores involvering i operationsformen. Slutligt måske i produktion, måske ikke lige i Sverige, men hvis det nu var et kinesisk marked, så kunne det jo godt være, at det var der, vi skulle. Her. Det var den ene vej at gå. Man kunne også sige, at det passer os rigtig fint, at vi kunne skibe en palle af steg til Sverige. Hvis vi kan til Sverige, så kan vi vel også i Norge. Vi begynder måske at forske lidt i, eller undersøge lidt, om der kunne være et potentiale deroppe. Finder en samarbejdspartner, som kunne tage sig af det norske marked, og foregår så på samme måde. Norge bliver mere interessant med 10 og derudaf. Og når vi kan i Sverige og Norge, så kan vi vel også i Tyskland, og så fremdeles. Så vi kan være internationale i vores markedsspredning eller i vores markedsoperationsform. Det modellen ikke fortæller, den fortæller ikke, om man skal gøre Sverige færdig hele vejen hen, inden man begynder på Norge, eller om man skal bare tage det sporadisk hele vejen, inden man begynder at blive etableret i operationsformen. For de fleste virksomheder vil det jo nok være sådan, at nogle markeder er mere interessante end andre, og det vil sige, at vi sælger meget etableret i vores operationsform på nogle markeder, mens vi i andre blot sender lidt af sted. Upsilon-modellen følges af rigtig, rigtig mange virksomheder og har måske sin berettelse i 70'erne, hvor vi var mindre globaliseret, end vi er i dag. Den næste model af Born Global, i ordet Born Global, betyder, at man har 25% af sin omsætning på eksportmarkedet inden for de første 3 år, virksomheden lever. Det bliver mere og mere normalt, at vi ser Born Global virksomheder, end man gjorde tidligere. Det hænger jo lidt sammen med, at vi er mere blevet globaliseret. For jeres studerende er sprogproblemer ikke et problem, teknologien er ikke et problem. Det at komme ud i verden ses ikke længere som en kæmpe barriere, som det måske gjorde for vores bedsteforældre. Det er mange virksomheder, som fra dag 1 simpelthen siger, at vi har opfundet et produkt, teknologisk produkt, som skal ud i verden. Skulle jeg åbne en virksomhed i dag, så vil jeg jo også med den erfaring, jeg har fra Spanien og Mellemøsten, kigge på det internationale marked fra dag 1. Jeg vil ikke starte op i Danmark, og dermed ligger det mere og mere sådan, på grund af den globalisering, der er sket til at være Born Global virksomheder. Den sidste model her, Reborn Global, ligesom jeg ikke lige har den, det har jeg så ikke. Reborn ligger i ordet, at det er en virksomhed, som egentlig har etableret sig i det, eller på det danske marked, og har ingen tanker om internationalisering, men i og med, at verden har forandret sig, ryger man med på bølgen, så man kan sige, at man har i en årrække simpelthen betjent det danske marked, tager på et tidspunkt den her konsekvens, at nu skal vi ud og redefinere enten vores produkt eller vores virksomhed, og siger, nu er det nu. Yes, det var det, jeg sådan kort vil fortælle her til det første